Nødeknækkeren, skrevet af E.T.A. Hoffmann, oplæst af Richard F. Jacobsen. Dukkeriget. Jeg tror ikke, at nogen af jer, børn, ville have betænkt sig et eneste øjeblik på at følge med den ærlige, godmodige nødeknækker, der aldrig kunne have ondt i sinde. Marie betænkte sig desto mindre, fordi hun nok vidste, i hvor høj grad hun kunne gøre krav på nødeknækkerens taknemmelighed, og fordi hun var overbevist om, at han ville holde ord og vise hende mange herlige ting. Hun sagde derfor, "Jeg går med, herr Drosselmeier, men det må ikke være for langt og ikke vare for længe, for jeg er slet ikke udsovet." "Så vælger jeg den nærmeste, om en lidt besværlige vej," svarede nødeknækkeren. Han gik foran, Marie fulgte efter, indtil han gjorde holdt foran det vældige gamle klædeskab i forstuen. Marie opdagede til sin forbavselse, at dørene til dette ellers omhyggeligt aflåste skab stod åbne. Så at hun tydeligt kunne se sin fars rejsepels, der hang allerforrest. Nødeknækkeren klatrede meget behændigt op af skabets lister og forsigringer, så at han kunne få fat i den store kvast, som i en tyk snor hang bag pelsen. Nødeknækkeren trak kraftigt i denne kvast, og i samme øjeblik sænkede en meget nydelig trappe af cedertræ sig ned gennem pelsærmet. "Vær så venlig at stige op, edle frøken," råbte nødeknækkeren, og det gjorde Marie. Men næppe var hun steget op gennem ærmet, næppe så hun ud af kraven, før et blændende lys strålede hende i møde, og hun stod med ét på en herligt duftende eng, hvorfra millioner af gnister strålede frem som blinkende ædelsten. "Vi befinder os på Candis-engen," sagde nødeknækkeren, "men vi snart passerer den der port." Nu da Marie så op, opdagede hun først den smukke port, der på få skridts afstand rejste sig på engen. Den synes helt at være bygget af marmor med hvide, brune og rosinfarvede striber. Men da Marie kom nærmere, så hun nok, at hele massen bestod af sammenbagte sukkermandler og rosiner. Porten, som de nu gik igennem, blev da også kaldt mandel- og rosinporten, fortalte nødeknækkeren, men almindelige mennesker kaldte den temmeligt upassende for studenterfoderporten. På et udbygget galleri, der øjensynligt var lavet af bygsukker, spillede 6 små aber i røde vamse den dejligste sjernitsværmusik, som man overhovedet kunne høre, så at Marie næppe ænsede, at hun gik videre og videre på de broede marmorfliser, der rigtig nok ikke var andet end smukt forarbejdede sukkertavler. Snart var hun omgivet af de sødeste dufte fra en vidunderlig skov, der strakte sig til begge sider. I det mørke løv skinnede og funklede det så klart, at man tydeligt kunne se, at der hang guld og sølvfrugter i kulørte stilke, og at stamme og grene var pyntet med bånd og blomsterbuketter, ligesom mundre brudepar og lystige bryllupsgæster. Og når orangeduftene kom brusende som milde vinde, da susede det i grenene og bladene, og flitterguldet knitrede og knaldede, så at der lød som jubelmusik, som de funklende lysglimt måtte hoppe og danse til. "Ej, hvor er her dejligt!" råbte Marie helt salig og henrygt. "Vi er i juleskoven, edle frøken," sagde nødeknækkeren. "Åh," fortsatte Marie, "må jeg ikke blive lidt her? Her er jo alt for dejligt." Nødeknækkeren klappede i sine små hænder, og straks kom der nogle små hyrder og hyrdinder, jægere og jægerinder, der var så fine og hvide, at man skulle tro, at de var luttersukker, og som Marie, skønt de havde spaceret rundt i skoven, ikke før havde lagt mærke til. De kom med den nydeligste, helt gyldne lænestol, lagde en hvid pude af brystsukker på den, og indbød meget høfligt Marie til at tage plads. Næppe havde hun sat sig,
før hyrder og hyrdeænder begyndte at danse en stilig ballet, som jæger og blæste til med megen manér, men så forsvandt de alle sammen mellem buskene. De må tilgive, sagde nødeknækkeren. De må tilgive, ærede frøken Stahlbaum, at dansen faldt så miserabelt ud. Men de folk var alle sammen fra vores marionetbal. De kan ikke gøre andet end altid at gentage det samme. Og at jægerne blæste så søvnigt og mat til dansen, det har også sin forklaring. Sukkerkurven hænger nok lige for næsen af dem på juletræerne, men lidt for højt. Men skal vi ikke spise lidt videre? Jamen, det var da alt sammen rigtig smukt, og jeg synes meget godt om det, sagde Marie, i det hun rejste sig og fulgte efter nødeknækkeren. De gik langs en sødt brusende, væskende bæk, som alle de herlige dufte, der fyldte hele skoven, nu synes at stige opad. Det er appelsinbækken, forklarede nødeknækkeren, da hun spurgte ham. Men bortset fra dens dejlige duft, kan den ikke i størrelse og skønhed måle sig med limonadestrømmen, der ligesom den flyder ud i mandelmælkssøen. Ganske rigtigt kunne Marie snart høre en stærkere plasken og brusen, og hun så den brede limonadestrøm, der i stolte Isabella-farvede bølger slyngede sig frem mellem buske, der lyste som grønt funklende karfunkler. En vidunderlig frisk kølende em, der styrkede hjerte og bryst, bølgede over det prægtige vand. Ikke ret langt derfra slæbte et mørke gult vandløb sig møjsommeligt afsted, men det udbredte ualmindeligt søde dufte, og ved det spred sad der mange meget smukke børn, der fangede små tykke fisk og spiste dem på stedet. Da Marie var kommet nærmere, bemærkede hun, at disse fisk så ud som hasselnødder. Lidt forude lå der en meget nydelig lille landsby ved den sælende flod. Huse, kirke og præstegård, lader, var alle mørkebrune. Men smykket med gyldne tage og mange mure var malet i så stærke farver, at det så ud som om, der var klistret sukat og mandelkerner på dem. Det er peberkagehjem, sagde nødeknækkeren. Det ligger ved honningfloden, og der bor ganske pæne mennesker der, men de er for det meste i dårlig humør, fordi de lider af en slem tandpine. Derfor går vi ikke derind. I det øjeblik lagde Marie mærke til en lille by, der bestod af lutterkulørte gennemsigtige huse, og så meget smuk ud. Nødeknækkeren gik lige derhen imod, og nu hørte Marie en vild lystig larm, og så at tusind nydelige små mennesker var i færd med at undersøge og aflæse mange højtlæssede vogne, der holdt på torvet. Men hvad de halede frem, så ud som papir i alle kulører og store plader chokolade. Vi er i Bolsjebro, sagde nødeknækkeren. Der er lige kommet en forsendelse fra papirlandet og fra chokoladekongen. De stakkels bolsjebroer blev for nylig hårdt truet af myggeadmiralens armé. Derfor beklæder de nu deres huse med gaverne fra papirlandet og bygger skanser af de solide plader, som chokoladekongen har sendt. Men kære frøken Stahlbaum, vi kan ikke besøge alle små byer og landsbyer her i landet. Vi vil tage hovedstaden til hovedstaden. Rask ilede nødeknækkeren afsted, og fuld af nysgerrighed fulgte Marie efter. Det varede ikke længe, før en herlig rosenduft slog mig i møde, og alt var som omgivet af et blidt rosenskær. Marie så, at det var genskin af et rosenrødt skinnende vandløb, der med små roser og sølvglinsende bølger plaskede og bruste foran dem, som med forunderligt dejlige toner og melodier. På disse livsalige vande, der bredte sig mere og mere ud som en stor sø, svømmede flotte sølvhvide svaner med gyldne halsbånd og sang om kap med hinanden. De smukkeste sange og små diamantfisk dukkede op og dykkede ned i rosenbølgerne som en lystig dans. I udbrød Marie ganske begejstret. Det er jo den sø, som Gudfar Drosselmeier engang ville lave til mig. Virkelig!
og jeg er selv en pige, der kommer og kæler med de kære svaner. Nødeknækkeren smilede et så spotsk smil, som Marie aldrig før havde bemærket hos ham, og sagde så: "Sådan noget kan onkel da vist aldrig præstere. Det kan de langt snarere, kære frøken Stahlbaum. Men lad os ikke spekulere over det. Lad os hellere sejle over Rosensøen til hovedstaden."